Nej. For helvede. Nej, hvordan? To the moon! Jeg kender faktisk en, der hedder Sten. En Sten? Nej, jeg kender en, der hedder Sten. Min gammel bedste vens far hedder Sten. Fuck, hvor random. Faktisk, min bedste vens mosters søster hed faktisk Inge-Lise. Inge-Lise. Det var noget vildt. Ja. Det hed vores bibliotekar. Selvfølgelig. Hvad gjorde hun det? Er det her et våben? Der er noget, jeg ikke ved ikke, hvad der skader. Jeg kender heller ikke våbne endnu. Nej. Og jeg føler mig virkelig som en stor noob med dem. Fordi der var på et tidspunkt, hvor jeg trykkede på en gun, og så var det ikke en shotgun. Eller så var det ved jeg ikke. Det er jo en heldig situation. Har du bindet den der sprinteknap her? Nej, jeg kan ikke sprinte. Det er et kæmpe minus. Okay, så det gør jeg lige bagefter. Og der er nogen lige foran os. Hvor? Ja, hvad foran os? Klokken 12. Klokken 12? Ja, grader afs. Er det her noget, vi kan åbne? Hvad fuck er det her? Det er... Det, der Insert skal du... Key? Ja, du skal dræbe folk, så får du nøgler. Okay. Jeg vil gerne have nogle nøgler. Og du står i vejen. Okay, du er fuld shield. Hvor er mit shield? Pas på! Det er ikke for mig. Men det er jo fighter nu. Ja, ja. Det er hernede et eller andet sted. Ja, men... Ja, han kom ud! Jeg har ham nu 100! Hvad? Hvordan kan du ramme ham 100? Ja, men... Shotgun kommer... Ah! Nå, vent, det er ingen... Ah! Ej! Hvad, altså, hvad der er for en shotgun, der har et skud? Hvad er det sådan, man shotgun op, som har et skud? Jeg tror, jeg lander på en pistol. Jeg har landet over på en eller anden drone. Jamen, jeg er lige over dig. Det er teamwork. Det er nice, nice. Hvad fuck er det her? Det skal jeg ikke have. Hvad er det her? Det skal jeg ikke have. What? Er der fall damage? Oh, det er der. Jeg synes, jeg hørte en. Ja, jeg ved ikke, om det var dig. Jo, det er en af dig herovre. Okay. Derovre. Hvad fuck? Jeg hoppede igennem væg. Ja, det kan man åbenbart. Det hoppede igennem væg? Ja. Ja, hvis de er sølv. Sølvvæg? Ja. Okay. Altså... Men jeg ser en! Hvad? Han er herude ved mig. Okay, jeg kommer. Hvad laver han? Han er hoppet ned. Han er nede på jorden. Hvorfor er han det? Hvordan kommer man ned? Men er det den her shotgun, der kun har ét skud? Ja. Hvorhenne? Nede hos mig. Jeg knockede ham. Okay. Godt lov. Ja, tak. Kan man shake? Kan jeg ryste? Shake it up. Jeg laver en bunker. Jeg kan sgu da godt build. Okay. Hey, jeg har den her til os. Hvad? Han kommer ind til dig. Kom ind og kys mig. Kom. Værsgo. Åh, tak, du fik lige et smæk og lækker kys der. Okay. Kan du se den her? Okay. Det der lort der. Den har et skud. Ja, ja. Den, jeg døde så mange til den her forleden. Så mange gange. Okay. Så brug den. Ja, men det gør jeg lige. Jeg døde lige til at bruge den der. Jeg føler, det er første gang, jeg spiller spillet. Altså, jeg går ind i en dørkammende, hver gang jeg skal ind i et hus, og... Nice. Der er problemer. Kæmpe problemer. Hvordan bruger jeg den her? Sådan der. For nok, du lugter. Skal jeg lige komme og sørge, hvor du ikke lugter mere? Ja, tak. Hvorfor er det... tak. Men nej! Vent, det er en NPC. Du gav mig chok. Men har du en nøgle for at dræbe den? Det ved jeg ikke. Man kan købe blæsen, der vil tænke alt muligt her. Hvor kan jeg se, om jeg har en nøgle? Det er jo dig, der snakker om nøgler før. Ja, men jeg ved ikke, hvor jeg kan se det. Okay, men jeg kan lige prøve at gå derhen. Har du dræbt ham? Ja. Det tror jeg da. Dræbte jeg ham ikke? Jo, jeg står, jeg har kill. Hvor fanden er hans ven henne? Det ved jeg ikke. Han er vel langt væk. Flere af dem der. Ej, hvorfor... Porter bunker. Man kan kun have to porter bunker. Næste gang jeg skal tanke, så skal jeg da godt nok gøre det i Fortnite. Det er godt nok billigt. 2,39. Der er i hvert fald ikke nogen russisk krig her, da. Jeg skår da dollars. Er det styr?
Jeg kan ikke dollarprisen i hovedet. Dollar, det er 6-7 kroner, tror jeg. 6 kroner. Så er det lidt over 12-13 kroner. Det er stort set det samme. Det er basically det samme. Der skal du ikke kise der. Hvad? Launchpad? Åh! Så for... Hvad fuck? Hvad så? Hvad? Når den er bare i sin hotbar nu. Ja, ja, ja. I stedet for et våben. Ja, ja, ja. Kan jeg ikke bare bruge den? Jo. Oh. Så... Hvordan vil du have, at vi skal komme derop? Hvad? Jeg har hørt den der lignende af dagen, der tog sådan en zipline ting. Oh. Ja, hvordan fuck kommer vi herop? Det kan vi jo ikke. Vi kan sgu da plat. Sindssygt. Hvor skal vi hen? Jeg ved ikke, jeg følger efter dig. Er vi enige om, at Lawrence-pads er blevet dårligere? Nej, men jeg tror, men du går hurtigere ned. Ja, der er masser af mennesker her. Og jeg holdt dig, magle, mand. Jeg har ramt ham 3 gange. Pas på, det springer i luften, det der. Det er sindssygt. Han er ham, der er inde i bilen. Han er meget low. Oh. Der står en sniper op på... Men hvad er det der, der bliver skudt frem og tilbage i noget? Der står to derop. De er sindssyge. Hvad fuck kommer der op? Det er jo klart. Det er jo gyldent. Ej, men de kommer ned til os. Har jeg lige set. Åh! Hvorhenne? Op på der! Op ovenpå! Ah! Jeg har ham med en gang. Dejligt. Altså, hvad er det der for nogle klatter, han kaster med? Jamen, de springer i luften. Sådan der, de er lave. Vi skal derop. Er de lave? Ja. Åh, han hopper ned til dig! Hvor er hans ven henne? Nej! Hernede. Hvordan gør jeg det? Åh, jeg kan spurt! Ja, ja. Man kan spurt, mand. Jamen, det var det. Men kan jeg lande på ham? Prøv. Nu er han ikke hernede eller andet sted. Jo. Han er her. Du har ham! Eller så har jeg ham. Jeg tror, du har ham. Jeg kunne ikke ramme ham. Nice! Okay. Hvor fanden er hans ven? Er det ham, eller har han? Han har ikke nogen venner. Han er en... Må jeg få nogle skud? Oh, ja. Sådan nogle sniperskud. Ja, dem har jeg ikke nogen af. Oh. Jo, du har. Du er lidt som derop, mand. Oh, der kommer en. Nej, boom. Oh, okay. Sikkert. Han smadrer sten. Jeg har 0 sniperskud. Vist? Ja. Okay. Skal vi efter ham, fisen der? Ja. Jeg skal lige vende mig til, at man kan sprinte og sådan noget. Plante. Plante? Men han lige under os. Men det? Han henter sikkert kortet. Kortet? Ja, se. Kæmpe bil. Ja, han skal have hans ven. Hvad fanden? Jeg blev snipet. Ah! Oppe på taget af det hus her. Han rammer ikke. Se, hvor han rammer. Det er ikke i dag. Okay, jeg er væk. Hvor er du hen? Jeg er nede. Lige nede bagved. Okay. Det kan være, du kan nå at få mig op. Ja, jeg prøver. Nej! Sprint for satan! Nej, okay, jeg er død. Han har rundt ned i hovedet på dig. Kæmpe lovlig. Jeg tror, vi skal bare ændre vores taktik. Hvad er vores taktik lige nu? Har vi en taktik? Ja, vores taktik er at dø. Jeg tænker, at vi lader være. Jeg ser. Det er en fint plan. Ved du, hvad den ene balle sagde til den anden? Sådan, vi skal... Hvad? Jeg prøvede at tænke over noget. Nå. Du må gerne sige det. Nej, kom. Jeg har ingen idé. Jo, hvad sagde den ene balle til den anden? Jeg har tænkt på noget lort. Præcis. Hvorfor skal der være så meget lort imellem os? Men så var det ikke helt forkert. Nej. Jeg tror, du kan gå igennem ting her. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Okay. Jeg tror bare, du skal bare gøre det jo. Men jeg bliver skudt efter, og jeg kan ikke komme ind. Hvor er du henne? Okay, jeg kommer. Jeg ved ikke, hvor han skyder fra. Hvor er han? Jamen, jeg ved ikke. Jeg prøver... Altså, hvad er det her for et gun? Vi skal ind og dræbe dem, inden de får gode ting. Ja. Man ved, de er bedre til looten også. Hvor er der? Hvor?
Han er knocked. Au, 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 okay, oh, jeg er død. Ude til derude. Han kommer efter mig. Han har aktiveret en eller anden skjold. Han er sindssygt i hovedet. Hej! Oh, fucking chok, mand. Der kommer en lige bagfra. Ej, jeg blev bollet i numsen. Jeg går amok på dem. Åh, oh, okay. Nice! Du er en konge! Ah! Du er en død en! Hvad er det her for et spil? Okay, vi skal ud i lobby, fordi at, okay. Det er umuligt at komme ind. Det er level næsten 300! Er jo noget andet! Kom udenfor! En død! Okay! Hans ven kommer! Det er Spider-Man! Han er også død! Okay. Også en død! Okay! Det er vores game mode, det her. Ja, ja. Det er easy, jo. Der er en eller anden, der spiller musik herinde. Kan jeg slukke det? Hvorfor nej, det kan jeg? Jeg kan ikke bygge. Du kan ikke bygge. Åh, der løber en midt af det hele. He be dangerous. Jeg har knocket en. Nede ved Reaper-banen. Han er død! Okay! Let's go! Vi har 5 kills. Sådan. Var der nogen, der sagde hashtag nømt? Okay, nømt. Godt til vi dør. Vi er kommet, ind i et bot game. Nej, det skal du ikke sige. Det er sådan kommentar. Ja. Tak. Kommentarfeltet er sådan noget. Guys, I spillede altså mod dem på iPad. Hvad? What the f***? Der er også en blomst derovre. Hvor længe? Nå, det er min. Jeg har skiftet den. Back to back. Jeg tror lige. Der er også en herovre. Ham her. Nå, så får man deres, eller hvad? Så får man deres ting. Nej, okay, han havde squat. Hvad sagde han? Det skulle sgu da den for Rocket League. Njavn! Ja! Jeg vil med! Vi har et problem. Nej. Jeg bare rolle, jeg har dig. I got you. On der. Ja, man sidder to. Nej. Vent, der kommer en beam! Nej. Nå, det er mig. What? What? Hvad er det her? What? What? Sindssygt. Ja? Yeah. What? What? Det er sgu da en Rocket League. Hvordan bruger jeg... Nå, sådan der. Nej. Vent lige lidt, okay. Nej. For helvede. Nej, hvordan? To the moon. Nej. What? Nej, hvor den griner han, mand! Fuck er det her? Hvorfor er det med i deres spil? Men der har jeg ikke set en eneste ting omkring det der. Nej, hvor det griner han! Ej, det er ærgerligt, man ikke kan være to i den. Jeg tror, jeg er blevet køresyg af at være med dig i den her. vil du prøve igen? Nej, du leger bare. Så går jeg rundt og looter alle de gode ting. Det er sgu da sindssygt, man. Mm. Du kan lave alle mulige dumme ting. Ja! Kom med mig ud af huset, så kan jeg bare se det over klippen, og jeg kan flyve så jeg skal lige der, jeg skal ud over klippen nu. Jeg kigger. Du bliver affyret til munden! Nej! Nej! Fuck, man. Og den går bare ikke i stykker. Ja, jeg flyver lige over træet her. Ja, der kommer du der. Jeg har hoppet over den der. What? Det var sindssygt, mand. Nej! Nej, der er lav gas på. Hva? Der er lav gas på. Vi skal finde en tank. Hvor er der en tank? Det ved jeg ikke. Ej, undskyld. Jeg skal have noget benzin, jeg skal have noget brændstof til min bil, mand! Du kan få det her. Ja, tak! Virker det?
Ja, det gør det! Det virker! Står vi bare her. Kong, det er slet ikke farligt, det her. Så, hvad laver du ellers? Kommer du her tit? Det kommer faktisk rigtig tit. Det laver faktisk ikke andet. Åh, det er måske dit arbejde, eller hvad? Nej, jeg har bare fundet den her. Åh, okay, cool. Ses! Du er ikke mental! Nej, jeg kommer ikke til dig. Nej, de har halve penge. Åh, hvor er det griner. Vi skal finde en mere af dem. Ja, ja. Vi skal bare have to. Ved du, hvor de er? Hvor fandt er de? Du sagde ulven. Nej, hvor? Du kørte den ned. Yeah. Jeg ved egentlig, hvorfor jeg ikke valgte at tanke min egen bil, men det er der vel ingen grund til. Nej! Vi skal en anden vej, du kan forkert vej. Åh, for fanden. Åh, der er nogen, der skyder efter mig! Der er folk! Der er folk! Kom så! De skyder efter os! Hvorhenne? Åh, oh, lige her! Oh fuck, man kan bygge det rigtigt! Åh, oh, nej! Okay, du er godt i gang. Det er fint. Ja, nice! Oj. Okay, ham op er mega low. Oh. En knocked. Nice, ham den der herovre, han er low. Jeg er ikke lige sikker på, hvor han er, men han er i hvert fald low, hvor inden han er. Han er helt nede på jorden. Ah! Nice! Han er guldkulling! Hvad? Hvad? Jeg ved det ikke, men den er guld. Hvorhenne? Nå, der! Ja. Nej! What? Hvad giver du mig? Dræb den for satan! Okay! Damn! Woo! Åh, der er folk! Nej! 100! Jamen, det var 100, hvad følge. En nugt! Nice. Ham den anden kommer op af bakken. Han er overbedre nu. Nej! Han dræbte mig! Han dræbte mig! Skynd dig! Nej, han lukkede mig inden! Nå, det er dig, der. Det er mig? Nå. Nej. Dammit. Ej, det der med at bygge, det er ikke lige mig. Det virkede. Let's go. Hvordan får jeg dig? Det kommer an på, om der er sådan en bil, jo. Det ved jeg ikke, om der er. Hvordan fanden ser vi, om der er der? Der må være en her. Jo, der! Ej, den er ude. Nej. Nej, der er fire tilbage. Du bare kør. Ej, det er lige meget. Hvor fanden er han? Han er lige der. Åh! Oh. Okay! Åh! Oh. Åh! Oh. Bimse! Bimse! Nu er jeg mod et hold, jo. Du er et hold? Jeg er et enmands her. Hun ser min mats. Så for satans skal bygge hoteller. Bygge en fire stjerne. Lige der. Hvad laver du? Hvorfor gjorde du det? Nej, hvorfor er du en boble? Hvad? Du er en boble? Hvordan blev det her? What? Hvordan kommer jeg ud? Jamen... Hvordan kommer jeg ud af det? Tryk på kontrol. Oh. Jeg er guld. Ja. Og han bygger... De bygger hoteller. Du er så færdig, du er så død. De leder efter dig. Hallo, bare gem dig. Men de har zonen. Ja, men så tag zonen. Gå ind i zonen og gem dig. Men han skal jeg komme ind i zonen, uden de ser mig. Men det skal du bare. Ja, sådan der. Ja, ja. Og så går du bare ned der. Ja, ja. Han ser ikke noget. Han har ingen øjne. Nej, han ser ikke noget. Bare løb. Løb for satan. Jeg løber alt, hvad jeg kan. Oppe til bilen. Jeg skal ind i bussen her. Ej, ja. Okay. Du er så ned. Du er så ned. Det kunne godt være, at du bare skulle gemme dig. Bare køre på zonen. Bare tag de der medkits, og så køre på zonen. Det tror jeg ikke, vi får lov til. Nej, okay. Ej, det tror jeg egentlig heller ikke. De der, det er nogen, der er med ind.
Men jeg ved hvad, jeg har ja, det! Ja, sådan! Let's go! Let's go! Åh, oh, hvor er det godt. Nej, hvor er det godt. Jeg har svampen! Sådan! Nej! Okay, nej! Jeg har ingen idé om, hvad jeg skal gøre her. Åh, oh, det er ligesom en god gammel dag. Bygger! Nej! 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 Så close! Oh, oh my god, altså! Det er ikke på PlayStation, du ved! Jamen, han har aim-controller og alt muligt. Det er Xbox og PlayStation. Han er bare heller ikke en dag over 10, ham der. Han har 69 på ryggen. Han er ikke en dag over 10. I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my mess...